skal dalens lilje af foragt ej agtes rosenlig, skal den i al sin purpurgræt ej mindste brystet sig, da begge i sin herlighed kun smakens blomster er. En liden til de varer ved, så findes de ej mere. Snart kan en liden kastevind den begge gøre spår. Snart storm og uvejr falder ind, de der ej mere formår. Hvis ormene på roden vil dem heftigt taste an, der bliver ej stammen mere til, som frugter bærer an. Så skal du og o menneske betænke, hvad du er. Var du endnu blandt dem at sige, som ærens purpur bær. Dit blomster til en tid består, hvis pragt dog falder af. Din herlighed omveksles når